Velkommen til online foredrag her på Møntergården, faktisk i dag fra Møntergården, hvor vi skal tale lidt om byfortællinger og byidentitet fra de allerældste tider til i forgårs. Og jeg hedder Camilla Scherning, og jeg er museumsinspektør her på Møntergården, historiker og beskæftiger mig sådan med byhistorie bredt set. Men inden vi sådan kaster os ud i den her lange tour de force igennem byfortællinger, så tænker jeg lige, at min producer i dag, min tekniske tovholder på det hele, Kirstine, vil lige sige noget sådan rent lavpraktisk omkring spørgsmål og slags. Yes, Kirstine? Ja, hej, jeg hedder som sagt Kirstine, og jeg er kollega til Camilla og arkeolog på museet. Og det er mig, der styrer spørgsmål og svar i dag, fordi det er nemlig sådan, at I kan stille spørgsmål til Camilla undervejs via chatten. Og chatten, det er det der lille symbol, I kan se på skærmen nu, som er to talebobler ind over hinanden. Og så tager vi spørgsmålene undervejs i nogle små grupper, eller også så tager vi dem til sidst. Og hvis der er noget, jeg sådan umiddelbart kan svare på i chatten, så gør jeg det. Så skal jeg også sige, at når foredraget her er færdigt, så bliver det her link, I har brugt til at få adgang til foredraget, det bliver til en video, hvor I kan gense det. Så hvis I bliver nødt til at gå undervejs for at lufte hunden eller putte børnene, så kan I altså gense foredraget. Det tror jeg var det, jeg vil sige. Så værsgo, Camilla. Tak, tak. Jamen, så kaster vi os ud i den her rejse. I byfortællingerne. Og byfortællinger, sådan bredt set, er jo i virkeligheden noget, som vi alle sammen kender til og støder på. Det handler jo om, hvordan byer ligesom bliver identificeret, er bekendte for os, og hvis man sådan lige skåler igennem de her fine billeder, jeg har her, så tænker jeg, at så er der ikke rigtig nogen af jer, der er i tvivl om, hvor vi er henne i forhold til byerne, når I ser de her sådan ikoniske vartegn. Byfortællingerne handler jo om, og byidentiteter handler om, at bestemte steder ligesom har bestemte karaktertræk, og også at de beboere, der er i de byer, har en bestemt kultur, en bestemt mentalitet, der er en bestemt stemning og atmosfære i byen. Og de her byfortællinger er jo rigtig tit båret af de her sådan ikoniske fortællingerne og historierne er ligesom båret af nogle ikoniske bygninger, som har en eller anden stærk symbolværdi af et eller andet vartegn for byen. Og noget af det, som vi skal igennem i dag og tale lidt om, det er jo hele den her sammenvævning af fortællinger om Odense, fra man ligesom fra byen blev til en by, og til man begyndte sådan at fortælle og opfatte den her by som et bestemt sted. Hvad var det for et sted, man opfattede den som? Hvad så man som særligt odenseansk? Hvad så man som det særlige karaktertræk, den særlige odenseanske og måske også bredere sådan fynske mentalitet? Og det gælder for så vidt både, kan man sige, udefra, men også indfra, hvordan odenseanerne har opfattet sig selv igennem tiden. Og man kan sige, at rammen for hele det her projekt er jo i virkeligheden rigtig meget det, der sker lidt længere nede af gaden fra her, hvor jeg sidder, nemlig nede ved det store gadegennembrud, som nu er ved at blive til en ny bydel, nede ved Thomas B. Thriges Gade. Fordi i forbindelse med hele den her store byomdannelse har der været dels en stor interesse, også for byens historie, der ligesom væltede op af jorden, men der har også været interesse for og en eller anden bevægelse i, hvordan man opfattede byen, både udefra set, men også i rigtig høj grad, hvordan byen opfattede sig selv. Det er ligesom den ene del af det, at man her i byen har interesseret sig for det der med byidentitet. Og at vi så her på museet ligesom blev nysgerrige efter at undersøge, hvad var de der lange linjer, hvad var det lange perspektiv i det her med byidentiteten, og også i rigtig høj grad sammenhængen mellem, hvordan man opfatter byen, og hvordan byen rent fysisk har forandret sig,
hvilke store symbolske bygninger, hvordan har byrummet ligesom forandret sig igennem tid. Og en anden del er jo selvfølgelig, at enhver, der ligesom kigger i medier og for tiden, ved jo, at det her med identitet ligesom flyder alle vegne, at vi diskuterer hele tiden vores identitet, og at hele den her måde, vi forstår os selv og hinanden og hvad der karakteriserer os, faktisk ikke kun er, hvad skal man sige, det er ikke kun en eller anden form for flødeskum på lagkagen. Det er ikke kun bare en byplakat med nogle bygninger på. Det er faktisk noget, der sådan, altså også går ind og er en central del af byudviklingen og også påvirker byudviklingen. Så ja, det er ligesom rammen for det her, og her er der jo nogle eksempler fra sådan den nyere plakatkunst på, hvordan man forsøger at tage karakteristiske træk fra Odense. Både sådan kan man sige de fysiske bygningskulturen, særlige sådan kulturelle vartegn. Her er det jo selvfølgelig åfarten og svanen og hele den her det romantiske miljø omkring Odense Å, som sådan kan man sige forsøger at indfange både sådan en helt anden, om man vil en folkesjæl eller en identitet hos odenseanerne, men også nogle fysiske kendetegn i byen. Og her kan man se nogle andre eksempler på det her med, hvordan man til forskellige tider, her er det nogle plakater, kan man sige, fra mellemkrigstiden eller fra efterkrigstiden, hvor man igen ser sådan en sammenhæng imellem det her med kom til Odense, det er et interessant sted, og så putter man nogle symboler ind, som samtidig også er det, man opfatter som værende karakteristisk for byen. Og man kan se her, både Aalborg og Odense bryster sig af deres stærke industri, hvis både Aalborg og Odense viser vejen. En anden selvfølgelig, som enhver odenseaner er vel bekendt med, er jo hele den her H.C. Andersen romantik og svanerne. Så noget af det materiale, som det her bygger på, er, kan man sige, de her både sådan nogle fortællinger, der har ligget, kan man sige, hos folk i byen og om byen. Der er også rejseberetninger fra de folk, der er kommet til byen. Så er der kort og gamle prospekter. Der er avisartikler, der er postkort, der er turistplakater, brandingkampagner, men hele tanken er også det her med at have de her branding, de her slogans og de her ting omkring ligesom Aarhus Smilets By, at det er faktisk, det er ikke sådan udelukkende et nyt fænomen, at det kun er i dag, vi er sovset ind i det der branding. Det har været sådan gennem hele byens historie, at der har været nogle bestemte fortællinger om byen, som er gået igen. Yes. Så nu springer vi fra Svanen og helt baglæns i historien tilbage til, hvad man siger, det første spor, vi har en fortælling om Odense. Det er ikke så meget en konstrueret fortælling om Odense, men det er det, man kalder byens dåbsattest, som er et gavebrev fra den tyske kejser Otto, dertil skikker byen nogle privilegier som bispeby. Så her får vi altså i 988 det første sådan skriftlige spor af Odense. Det er ikke det ældste, vi kender til Odense. Vi ved, at Odense har ligget der før, og det forhold, at byen bliver en bispeby, tyder jo også på, at der har været et eller andet bysamfund af en eller anden størrelse på det tidspunkt. Men det er ligesom det første bevis, vi har på skrift omkring Odenses eksistens. Og det er altså, her bliver Odense identificeret som en bispeby, som et administrativt centrum. Men hvis vi går lidt længere tilbage, så er der måske nogle af jer, der sidder og lytter med, der også har lyttet med på nogle af de andre foredrag, og måske har hørt Mads Runges fortælling om Nonnebakken. Fordi det er jo sådan, at de arkeologiske spor viser, at Odense er ældre,
Og navnet i sig selv, Odense, stammer fra Odins Vig, som peger på, at der i jernalder og vikingetid har været et kultsted, et helligsted viet til Odin. Så man kan sige, man har den her fortælling i navnet, som viser, at Odense er en gammel by. Og kan man sige, tilbage i tiden, inden man nåede til den her, kan man sige, til navnevidenskabens erkendelse omkring, at det her var et navn, der stammede fra vikingetiden, fra jernalderen, så mente man i Odense, at det her faktisk navnet var beviset på, at Odense var en af landets allerældste byer, fordi den var grundlagt af selveste Odin, altså en rigtig ægte kong Odin, og ikke en gud i mytologien. Og derfor var den jo grundlagt tilbage i den hedenske tid før år 0. Så derfor var det den ældste by, og det var noget, man brystede sig virkelig meget af. Og når der begynder at være sådan beskrivelser af byen, så starter de jo altid med den her fortælling om, at det er Odins gamle by. Der var så selvfølgelig, når man kommer op i den kristne tid, var der jo nogle diskussioner om det her med, om byens navn skulle være Odins Vig, altså Odense, med reference til Odin, eller om det var Otonium på den mere sådan latinske skrivemåde, fordi der var nemlig også nogen, der mente, at det, at kejser Otto havde givet de her privilegier til byen, så havde han samtidig enten ganske ubeskedent opkaldt den efter sig selv, eller nogen måske her i byen havde opkaldt den til hans ære. Og man siger, i kristendommens tid var det måske mere populært med den her knap så hedenske fortælling om, hvem Odin var. Hvem Odin var, hvor byens navn kom fra, hvad byens historie var. Vi har også her, det er måske lidt svært for jer at se, et skønt billede af en mand, der angiveligt skulle være Odin. En mand med et stort skæg, som sad på en af bygningerne i byen og har siddet der siden middelalderen engang. Og i 1600-tallet var der nogen, der tog det her billede ned og fik det restaureret og skrev bagpå, at det her var Odin. Og det sad på den her bygning i Overgade, og det gjorde det, fordi Odin jo var byens første borgmester. Og det var her, han ligesom havde sit rådhus. Så det var sådan meget fakt. Der var nogen, der kom til lidt senere og mente, at måske var det ikke selveste Odin. Det var måske mere en pave eller et eller andet. Men folkeviddet ville, at det var Odin, kong Odin, og han var byens første borgmester, og sådan var det. Og der var masser af beviser på, at byen var grundlagt af Odin. Og det var noget, der sådan eksisterede i den populære bevidsthed hos odenseanerne helt op i 1800-tallet, hvor videnskaben altså sagde, at ham der Odin, han var nok mest en, man havde tilbedt og opkaldt byen efter. Yes. Men byen bliver så til omkring, vokser op i forbindelse med det her helligsted. Og så sker der jo en frygtelig og tragisk begivenhed, som også på mange måder i virkeligheden er en lykkelig begivenhed for Odense. Nemlig at Knud, senere Knud den Hellige, går hen og får sig selv dræbt i Albane Kirke i 1086. Den familie, der ligesom kommer efter Knud, de strides om magten, som de jo gjorde i de gode gamle dage. Og hvis man ligesom skal frem i verden, og hvis man skal have sin by frem i verden, så er der næsten ikke noget bedre at have end sådan en dejlig helgen endda, en kongehelgen. Så man arbejdede meget intens på at få Knud helgenkåret og lykkedes med det i år 1100. Og så iværksatte man simpelthen en solid brandingkampagne. Man havde hentet nogle engelske munke til byen, og de satte sig ned og skrev en masse fantastiske florombundne historier om Knud og al hans helligdom og fromhed. Og helgener, dem kan man næsten aldrig få for mange af. Og nu havde man altså en kongehelgen, og folk de kom ligesom valgfartende til. Og Odense bliver i middelalderen et vigtigt religiøst centrum. Og når nu folk alligevel var inde og se på de her hellige ben, så kunne de også lige købe noget på markedet. Så byen den blomstrer og bliver en stor købstad, og altså også et religiøst centrum med mange klostre.
Og det første sådan billede, fysiske billede, vi har af Odense, det er det her kort, som stammer fra 1593. Og for dem, der sådan er rimelig velkendt med den odenseanske geografi, så kan man ret hurtigt faktisk kende hovedtrækkene i byen. Jeg håber, I kan se min mus her. Her kan man ligesom kende skjolden her og mødet mellem Overgade og Nedergade, og her er Albanitorv, og her er Fisketorvet og Flakhaven. Og hernede ligger vikingeborgen Nonnebakken stadigvæk. Så byen har i virkeligheden fra det her tidspunkt bevaret rigtig, rigtig mange af sine hovedtræk. Og det bevirker selvfølgelig også til at holde fast i den her fortælling om, at det er en meget, meget gammel by. Og selve det her kort er jo dels, kan man sige, det er jo sådan midt imellem at være et praktisk kort, der hjælper en med at finde vej. Men i virkeligheden er det lige så meget et stykke historiefortælling. Bagom, på bagsiden står der nogle forskellige historier om vigtige begivenheder, som har fundet sted her i byen. Og man kan også se heroppe i toppen, at igen så bliver Odense beskrevet som bispebyen. Der bliver også fortalt meget om, hvad kan man sige, kongens gunst. Og at det her også er en kongeby, som har været scene for vigtige begivenheder, som for eksempel den her store lenshyldning i 1582, hvor Frederik den anden holdt en kæmpestor ceremoni på det, der faktisk til lejligheden blev anlagt som Albanitorv. Det var ligesom en af de første store bytransformationer, at man rev en hel masse gamle bygninger ned og lavede det her store, moderne renaissancetorv, fordi man skulle have den her store kongelige ceremoni, fordi kongemagten jo på det her tidspunkt rejser omkring i riget og manifesterer sin magt. Yes. Så begynder vi, når vi kommer op her i renaissancen, op i 1600-tallet, så begynder vi at have sådan nogle egentlig kan man sige rejsebeskrivelser. Så bliver det moderne at rejse omkring og fortælle noget til andre folk om de steder, man har været. Og her kan man se den her skønne rejsebog fra Holger Jacob Bæus, som har været rundt omkring på Fyn og taler om nogle forskellige karakteristika ved de forskellige byer. Og noget af det, han siger, der er ganske særligt ved Odense, det er knive og adel. Byen er simpelthen stopfyldt med adelige, og det er jo fordi det her fede fynske landskab er stopfyldt med herregårde. Og den her adel skulle jo ind og møde nanden og møde kongen inde i byen, så de boede i deres fine residenser inde i byen i løbet af vinteren. Og de var meget glade for at gøre sig bemærket, fortælle om deres slægter og om deres rigdom, blandt andet inde i kirkerne. Her er en skøn tavle over Margrethe Skovborg. Og kirkerne var jo stopfyldte med de her rige gravminder. Men ikke nok med det, så foranstaltede man også lange, lange, store, overdådige optog igennem byen, for ligesom at vise al sin pragt og rigdom. Så Odense var her i 1500- og 1600-tallet kendt som sådan et adelscentrum. Og her står det så igen i en rejseberetning her, at Odense er et af de mest frugtbare områder i Danmark, og det er jo en fortælling, der stadigvæk trives vældig godt. Og her fortæller man den her store, skønne, smukke Sankt Knuds katedral. Der er så også det her med, at der var nogle lidt barbariske indbyggere, som slog kongen ihjel. Og så igen en reference til det her med adelen, som altså var næsten lige så gammel i går som den venetianske adel. Så man har den her meget sådan tunge fortælling om den gamle by, Odins gamle by, Knud den Helliges gamle by, den gamle adelsby, traditionsbyen. Byen, der ikke er brændt, men stadig har alle de her spor af historie. Og Odense
er jo en af de ting, der også er meget i det her med byidentiteten og byfortællingerne, er jo de her måder, man ligesom omtaler byen på. Og noget af det, man kalder Odense i slutningen af 1700-tallet, er Lille København. Man taler om Odense som et sted, der gerne vil være ligesom hovedstaden, og også fordi man på det her tidspunkt faktisk får en kongelig residens i byen. Kronprinserne residerer ind imellem, ikke hele tiden. De øver sig på at være konger ved at være prinsguvernører i Odense. Så man får faktisk et hof her i Odense, og det er man frygtelig, frygtelig glad for. Og bagerne begynder at bage prinsekager og prinsekringler, og det bliver meget. Man er frygtelig stolt af den her adel, eller af den her kongelige tilstedeværelse, man har i byen. Og udefra set er der sådan nogle lidt sarkastiske bemærkninger om de her odenseanere. Der er både noget gammeldags og noget fine på den, og holder fast i deres gamle pudrede parykker og holder fast i nogle gamle forstokkede traditioner. Men mest af alt, så er det også en by, der virkelig drømmer om at være lige så stor som hovedstaden, og ikke sakke bagefter i provinskapløbet. Og her har vi jo selvfølgelig Odense Slot. Yes. Odense rykker sig også på en anden måde her omkring år 1800, hvor prinsguvernementet kommer til. Der var måske nogen, der bemærkede på det gamle bykort, der var fremme før, at der ikke er nogen havn. Og det er jo fordi Odense, som det måske er de fleste bekendt, først bliver en havneby i 1800-tallet, da man graver med stort møje og besvær en kanal hele vejen ind, og Odense altså slutter sig til rækken af søkøbsteder. Og det er jo et kæmpestort, kæmpestort stykke ingeniørarbejde, men i virkeligheden sker der ret hurtigt det, at havnen faktisk mister lidt af den betydning, den har fået. Fordi når man kommer op i slutningen af 1800-tallet, så kommer jernbanen også til. Og så bliver det i virkeligheden i en lang periode jernbanen, der er definerende for transporten. Så det her med, at Odense bliver en havneby, det bliver så ikke noget, der sådan på det her tidspunkt kommer til sådan at gennemsyre Odense-identiteten. Yes. Det kan være, jeg ved ikke, nu har jeg jo alligevel talt længere end det kvarter, jeg havde lovet mig selv, jeg ville gøre. Er der nogle spørgsmål, der brænder på, Kirstine, eller skal vi bare... Jeg tror, det er fint at minde folk om, at de kan stille spørgsmål, for der er ikke nogen spørgsmål. Ja, det kan man. Fordi der er ikke kommet nogen spørgsmål endnu. Så du kan egentlig fortsætte, men må jeg spørge om noget? Du må gerne spørge om noget. Det der med knivene i rejseberetningen. Hvad ved du? Har det noget med mordet på Knud at gøre? Jeg tror ikke det er noget med, at man i Odense er særlig morderisk. Det er mere sådan i håndværksøje med, ja. At man er ferm til at fremstille og ikke så meget til at bruge kniv. Senere bliver det meget læderværk og sådan noget. Men ja, nej, det er ikke. Nej, altså det vil sige, den voldelige åre er ikke noget, der har ligget meget i fortællingen om odenseaneren. Det var mere sådan en malig tilbagelænet fortælling. Tak. Nå. Tak for det. Ja. Men går du bare videre? Jeg går videre. Ja. Yes. Hele den her fortælling om det her, den gamle by, bliver i virkeligheden opsummeret meget, hvis man kigger igennem malerier af byen og stik og så videre, postkort, så får man et meget tilbagevendende tema, der hedder den gamle, gamle domkirke, der tårner over den dejlige grønne å. Og det indfatter i virkeligheden meget af den fortælling, der er om Odense, sådan op igennem 1700-tallet. Og især bliver det her sådan et ikonisk motiv fra starten af 1800-tallet, selvfølgelig også fordi, at man med romantikken får hele det her sådan romantiske natursyn, og det selvfølgelig bliver meget moderne
at både male og fremstille det grønne, men også at nyde det grønne. Og det kan man jo også se her, der er på rigtig, rigtig mange af de her billeder, er der også folk, der sejler afsted, sejler op og ned ad åen. Yes, så vi har den her fortælling om, om den gamle by, om Knuds by, om Odins by, også om håndværkets by, om købstaden, den grønne købstad Odense. Så kommer industrialiseringen jo til, og pludselig kan man se her side om side med domkirken, så kan man se, at skorstenene begynder at rejse sig over byen. Men den her kan man sige, byfremstilling, den her samling af vignetter fra midten af 1800-tallet, viser jo den her samlede fortælling af de her gamle ikoniske bygninger, men også nogle mere sådan nye moderne bygninger, havnetoldboden, katedralskolen og den fine vejbro af støbejern, som er et af de sådan første fysiske, hvad kan man sige, tegn på industrialiseringen. Den kommer til 1844 af den første støbejerns vejbro i Danmark og er sådan et symbol på industrialiseringens Odense. Så der begynder altså at ske noget i Odense. Der kommer gang i den. Der er også en selvforståelse i Odense om, at byen i virkeligheden har ligget ret stille siden svenskekrigene ligesom tog livet ud af den. Så har livet gået sin vante og rolige gang. Der var lige det med prinsguvernementet, men ellers så er der sgu ikke sket så meget i Odense. Og de her gamle huse, som fortæller den her gamle historie, har måske også sådan en sin brandingmæssig slagside. I hvert fald er der det her skønne billede fra Illustreret Tidende, som vagte, det øverste her vagte en del utilfredshed i byen, da det ligesom blev trykt i Illustreret Tidende, fordi der var mange, der mente, at det var i virkeligheden et vrangbillede af det Odense, der var. Fordi Odense på det tidspunkt faktisk var meget fremadstormende. Man fik som de første i landet både vand- og gasforsyning, og der var fabrikker alle vegne, og der skete virkelig meget i byen. Og hvis man ligesom gik fra Blokhaven og over den nye Albanibro, så kunne man se et helt nyt og moderne kvarter, der rejste sig med nyt domhus og bryggeri og sygehus. Men på en eller anden måde, så fortalte man i bladene den her historie om det idylliske gamle Odense, eller måske det lidt nedslidte, ikke så fremtidsorienteret Odense. Kommer man så op omkring år 1900, så er det faktisk stadigvæk den samme, på trods af, at Odense er den største industriby i provinsen, og også bliver beskrevet som en fabriksby, hvor der stritter skorstene op alle vegne. Så i den her sammenligning mellem Aarhus og Odense, så bliver der stadig lagt vægt på det her med, at Aarhus, det er en by fra i går. Det er en ny by. Der er ikke sket noget. Den peger mere mod fremtiden. Odense, det er en gammel by, det er slægternes by, og den har sådan et fornemt præg, hvor Aarhus er ung og fuld af kraft og liv og foretagsomhed. Så i Odense, så har man sådan mere sådan en gammel, fin kulturby. Og noget af det, man bryster sig allermest af, er den meget fine læseforening, hvor man i Aarhus altid bliver inviteret ned på havnen for at se alle de store skibe. Så skal man i Aarhus eller i Odense, der skal man hen i læseforeningen og høre lidt musiceren i den skønne have ved åen. Så det er ligesom det her fine, rige industriborgerskab, der lever det gode, grønne liv i den gamle, kulturrige by. Det er den fortælling, der ligger virkelig meget stærkt i Odense. Og også en fortælling om det her, den her vending, der hedder etatsrådernes by, som refererer til, at alle de her industriborgere, de i virkeligheden sad også i, de sad i byrådet, og fra byrådet byggede nye, skønne bygninger i byen. Og dem, som de ikke kunne finansiere af kommunekassen, dem finansierede de af egen lomme i diverse aktiesammenslutninger, og skaffede blandt andet byen kunstmuseum osv. Så Herman Bang, der besøger byen i 1904, fortæller stadig videre i den her med, og refererer os til det her med, at Odense i virkeligheden ikke var nogen skøn by.
det var faktisk landets grimmeste by. Og fordi man ligesom havde det ry, det ville man ikke have siddende på sig, så alle de her rige borgere og handlende, de havde så skænket byen alt, hvad der ligesom af naturen var den nægtet. Så etatsrådernes by, en rig by og frem for alt en politisk utrolig konservativ by, hvor konservative, hvor højre havde siddet på magten helt frem til man kommer ind i 1900-tallet. Og det første i de første årtier af 1900-tallet, at man ligesom sådan begynder at se en bevægelse i det der politiske i det politiske landskab. Ja, det igen, det her er den sidste borgmester af den konservative slags, som begynder må anerkende her, at fremskridtet kræver, at noget af det gamle må falde, og ikke mindst fordi bilen og sporvognen var kommet til byen, og man var nødt til at have plads imellem alle de her gamle huse. Så den gamle by begynder langsomt at forandre sig. Og noget af det, der sker i rigtig høj grad, er, at den her gamle by begynder at blive til en villaby. Folk vil ud af det tætte centrum, og de vil ud i det grønne. Og det er muligt. I modsætning til alle mulige andre steder, så er der jo næsten ikke andet end grønt, så langt året rækker. Og byen, den spreder sig langsomt ud i alle retninger og vokser sammen med de landsbyer, der ligger rundt omkring den. Og der bliver bygget fine villaer, som herude i Hunderup-kvarteret. Der bliver også bygget arbejderboliger ude i det grønne og andelsboligforeninger og dobbeltvillaer osv. Så noget af det, Odense er virkelig meget kendt for, er, at selv arbejderne bor forholdsvis grønt, hvor man i de andre store byer bor i høje lejekaserner, hvor lyset næsten ikke kan komme ned, så kan alle folk i Odense bare gå ud og nyde det grønne. Og det er så skønt. Ja. Der sker jo som sagt noget politisk her i de første årtier, men det er faktisk først i 37, at de konservative ligesom må slippe magten fuldstændig. Og for første gang får byen en socialdemokratisk borgmester i Wilhelm Werner, en smed, som her ses side om side med Stauning. Og samtidig med, at Werner kommer til med kan sige, en ny politisk dagsorden om et bedre liv for de her arbejdere, så sker der også samtidig noget med opfattelsen i, hvad der ligesom er byidealet. Og det her med at have en gammel, smuk og grøn by, bliver måske ikke længere helt så ideelt, som det her med også at have en by, hvor der er noget puls, og hvor der ligesom er noget mere gang i den. Det her er forsiden fra Fyns Stiftstidende i 1937, og den signalerer jo i hvert fald, at der sker noget. Vi skal fremad, der skal fart på, og skorstenene er i allerhøjeste grad skudt i vejret. Så industribyen Odense er ligesom et meget, meget gennemgående billede af byen. Jeg viste før det her billede, plakaten af Åge Rasmussen, som refererer til stålskibsværftet. Der er også det her skønne Odinstårn, som var vartegnet for byen. Det blev bygget af overskudsmaterialer fra Lillebæltsbroen, og man kunne se langt. Det stod på toppen af Bolbro Bakke, og man kunne se virkelig langt, når man var oppe i det. Det blev en kæmpestor turistattraktion, indtil det blev væltet under 2. verdenskrig. Men her kan man ligesom se, hvordan det her med fremstillingen af byen som en industriby er et ideal, men også hvordan den her fortælling om eventyrbyen og H.C. Andersen trives faktisk fuldstændig skønt side om side med de her skorstene fra industribyen. Og især H.C. Andersen begynder jo for alvor at fylde noget her,
Man fejrer i 30 125 året for hans fødsel, og man åbner nyt museum. Og det her er en skøn satire fra Blæksprutten over de uendelig mange diskussioner om, hvor præcis det var, H.C. Andersen blev født. Og jo også sådan et tidligt eksempel på den her lidt kritiske holdning til, hvad skal man sige, overkommercialiseringen af H.C. Andersen i Odense. Yes. Hele den her fortælling om den gamle, idylliske by, som også spiller skønt sammen med H.C. Andersen, den er under pres. Og den er i virkeligheden under pres fra bilen, og den er under pres fra industrien, og under pres fra havnen, hvor der sker meget mere. Dette er et billede af centrum. Og her kan I se rådhuset. Og det, der sker, når vi når op i 60'erne, 50'erne og 60'erne, det er jo selvfølgelig, at det her gamle middelalderlige centrum, det bliver væltet. Som I kan se, den blotte dame her fotograferet foran resterne af det gamle middelalderlige centrum, der er brudt ned. Thomas B. Thriges-gade kommer til. Og Thomas B. Thriges-gade er jo den ultimative drøm om fremtidsbyen. Nu skal man altså ikke længere have den her lave købstad, som man har haft før. Nu skal man have højhuse, og man skal have store amerikanske boulevarder. Og det er Socialdemokraternes drøm også om, at folk skal ud af det her ligesom beklumrede centrum, og de skal ud og bo i det grønne, og de skal kunne køre frem og tilbage i deres fine biler og nyde det gode liv ude i forstaden, fordi ingen fortjener at bo i de gamle usle rønner, der ligger herinde i centrum. De skal i virkeligheden bare væltes, og så skal folk ud og bo i et skønt hus med have ude i forstaden. Og det her gode liv i Odenses forsteder er i virkeligheden noget, der bliver. Det er jo noget, som odenseanerne er meget glade og lykkelige for, men der bliver også hurtigt noget med det her med, at den her forstad ikke er. Den er måske ikke det mest hippe. Og hvis man kigger sådan i slutningen af 50'erne, så begynder man at tale om det her kedelige Odense. Hvor man før havde den her kulturby, så har man nu en kulturløs by, hvor det eneste folk gør, er, at de kører på arbejde, og så kører de hjem i deres have, i deres parcelhus, og det er ligesom det, der sker. Og det er verdens, det er ved at være verdens kedeligste by overhovedet. Samtidig med, at man siger, den her meget stærke identitetsbærende fortælling om den gamle by har også lidt en lille bitte smule over, at under at man rent praktisk har væltet den gamle by og nogle af de centrale symboler på den. Så er jeg mistet en overskrift her, kan jeg se. Nå. Men i 80'erne, så begynder den her industribyfortælling, den begynder også at vakle. Der har været oliekriser, og industrien er under pres. Den lukker, den flytter ud, og spørgsmålet er, hvad man ligesom, hvad skal man begynde at leve af? Hvad skal man leve af i Odense, som har været så fuldstændig gennemindustrialiseret en by? Der begynder man i 80'erne at tænke mere i serviceøkonomi, kultur. Man flytter et kulturcenter ind i Brands. Ikke uden nogen kamp. Man flytter TV2 ind i Kvægtorvet, og man begynder altså at have sådan en ny, en tilbagevendt til den der fortælling om Odense som en kulturby. Og flere skriver om, at nu her med Brandt, som sådan er det nye, det er Nordens Centre Pompidou, og nu kan man igen løfte hovedet. Odense er ikke længere et hul i jorden, og kulturløst, nu sker der noget, og nu er byen på vej frem. Man kæmper for historien. Her er det gamle industripalæ, som er sådan et monument over det gamle historiske Odense, som ligesom bliver forsvaret af besættere, der gerne vil have bevaret kulturarven i stedet for at få den bulldoze, som man gjorde især i 60'erne. Så her i 80'erne og i 1988, hvor byen har 1000 års jubilæum, der vejer man ligesom morgenluft
og nu skal byen til at være en kulturby. I 85 bliver den kåret til årets by af Jyllandsposten, og folk begynder at have virkelig store drømme om Odinstårnet, som væltede, begynder man at tale om, at nu skal man have et nyt Odinstårn, endnu højere, ude ved motorvejen. Der skal være sådan en monorail, sådan en højbane, hvor man skal kunne køre med tog, og man skal have et kæmpestort messecenter, og Odense skal ligesom være centrum i hele landet. Hele Danmark mødes på halvvejen i Odense, blandt andet også fordi DSB nu lancerer nogle planer om, at det nye elektrificerede tognet, det skal stoppe i Odense, og derfor skal alle folk stige om i Odense, når de skal fra hovedstaden og ud i landet. Så Odense bliver endnu mere, end det har været ligesom knudepunktet og centrum i hele Danmark. Og symbolet på det bliver jo selvfølgelig, at man skal bygge det her nye, kæmpestore banegårdscenter. Så er der sådan en lille banegårdscenter, en lille skøn billede her med reference til alle de her diskussioner, der var om det her banegårdscenter, blandt andet om navnet, men også om, at det faktisk aldrig blev så skønt, som man drømte om. Det blev faktisk måske lidt en møgssag. Og især blev det en møgssag, da dem, der flyttede ind i banegården, ikke så meget var dem, der skulle shoppe og i biografen, men det var lige så meget narkomaner, og så ikke mindst nogle bander. Man begynder at tale om, at Odense er Danmarks Chicago. Der er kæmpe store problemer med bander og narkomaner, og Odense er i virkeligheden, det er bare alle de her drømme, der var i slutningen af 80'erne, de brister lidt her i 90'erne, og det går ikke særlig godt. Arbejdsløsheden bliver ved med at vokse, man har ligesom mistet det der momentum, man havde i 80'erne, og drømmen om, at nu skulle man blive en kulturby på ny. Så det, der sker, er, at Odense er i krise op igennem 90'erne, og især begynder man at identificere et kæmpestort problem med det her med sådan en negativ byfortælling om, at Odense er et dårligt sted. Odense har et virkelig dårligt image, et dårligt brand. Og det vil man rigtig gerne lave om på fra byrådets side. Man begynder at lancere, begynder at skyde penge i kultur, skyde penge i centrum, og ikke mindst skyde penge i nye brandingkampagner. Man får en ny vision, som beskriver Odense med ordene, at lege er at leve. Nu skal Odense være en kreativ by, og det er jo selvfølgelig, fordi alle byer på det her tidspunkt vil have fat i de kreative. Den kreative klasse, de veluddannede, det man har i Odense, det er en stor grad arbejdsløse industriarbejdere. Nu vil man have fat i den kreative klasse, de veluddannede, og dem, der har boet i Odense inden for de sidste 20 år, de kender nok den her kampagne med Go Pink, som ligesom var alle vegne i byen med de her store lyserøde donuts, og handlede meget om at ændre fortællingen om det røvsyge Odense til et sted, man skulle skynde sig at komme væk fra, ligesom H.C. Andersen. I stedet for, så var Odense en fed by, det var en kreativ by, og der var bare desværre rigtig mange, der mente, at det her var måske det, der var allerlængst fra Odenses identitet og Odenses kerne overhovedet. Så det var ikke på det tidspunkt, da den blev lanceret i 2008, nogen sådan særlig vellykket strategi. Noget andet, der gik dårligt, var det stolte bysbarns store 200-års jubilæum, hvor man virkelig gerne ville sætte et mærke og markere også, at Odense var H.C. Andersens by. Man var ikke stor nok til selve den store fest. Til gengæld sad man med i den fond og den gruppe, der valgte at hyre blandt andet Tina Turner. Og det her kæmpe store show, der skulle have været en brandingmæssig succes ude i verden, blev mest af alt en rigtig kedelig fuser. Og ikke mindst så blev hele Danmark, og især odenseanerne, de blev ganske kvalme, når de hørte noget som helst om H.C. Andersen på det her tidspunkt. I det hele taget var de ret kvalme ved hvad som helst, og den her fortælling om, at der er gået Odense i den, begyndte, den kommer første gang på skrift i 2001,
men har angiveligt eksisteret tidligere. Fortællingen om, at alt går galt i Odense, intet kan lykkes, og det eneste, man holder fast i og satser på at gennemføre, det er de forkerte ting. Og den starter som en meget, meget lokal fortælling, men ender faktisk også ude omkring i landet. Og det her er en artikel fra Politiken i 2013, som jo virkeligheden, tror jeg, er et af sådan lavpunkterne for den her fortælling om, at nu der er gået Odense i den. Det går virkelig af helvede til, og ingenting lykkes, og politikerne de kæves indbyrdes og ødelægger hinandens projekter, og man kan ikke gennemføre en skid i Odense. Men inden for en ganske kort årrække, så sker der faktisk pludselig noget. Den her gade, som man har havde næsten siden den blev etableret, den lykkedes man pludselig med at blive enige om faktisk at få lukket. Her er et billede fra den store fest, der var ved lukningen af gaden. Og pludselig så sker der også et eller andet. Der bliver sådan prikket et lille bitte hul i den her fortælling om, at man ikke kan noget. Man kan ikke få gennemført noget. Der var stadig nogle år med nogle kampe om, hvorvidt gaden skulle sive videre under byen, og om, hvordan det faktisk skulle det nogensinde lykkes, eller skulle der gå Odense i den igen. Men der var også især et kulturliv, som fik en masse støtte, og som også begyndte at gøre op med den her fortælling, og sige, nu må vi holde op med at sige, at alt er dårligt, og ingen lykkes. Nu må vi sige, at nu kommer der et nyt Odense, og det kan vi godt lide. Og nu skal vi holde op med at tale dårligt om byen. Og der blev skudt penge i kulturlivet. Der blev skudt penge i kunst, gadekunst. Alle de her storbymarkører. Nu skulle man have høje huse igen. Man skulle have lysreklamer på de høje huse. Om de så end var lidt i strid med planloven. Og om de viste lidt provincielle reklamer. Men vi skulle have højhuse med lys på. Og vi skulle have vartegn. Bruger. Vi skulle have alle de ting, som man skal have for at være en storby. Og ikke mindst, så skulle vi også have, eller vi var faktisk begyndt at få robotter, og man begyndte også fra byrådets side at vise stor interesse for den her voksende robotindustri, og tale om, at nu skulle Odense altså være verdens førende robotby. Og det sidste nye skud på stammen er i virkeligheden i høj grad også en tilbagevenden til en af de tidlige sådan fortællinger, der har eksisteret i byen, nemlig den her fortælling om den grønne by. Fordi nu vil man ikke bare kun være storby, storby. Det har man måske også indset, at det er et ræs, man taber til nogle af de andre byer. Men nu vil man være en storby med nogle særlige grønne kvaliteter. Og man forsøger også, blandt andet her fra institutionen, hvor jeg sidder, forsøger også at gøre noget ved den her H.C. Andersen kvalme, ved ligesom at fortælle H.C. Andersen på en ny måde, som ikke kun er en høj hat, der danser, og alskens arrangementer, der hedder noget med H.C. Andersen, men faktisk med et nyt, skønt, grønt museum, der ligesom fortæller eventyrenes kerne. Og den her drøm om, at Odense skulle være knudepunktet i Danmark, hvor Odense så i virkeligheden endte med at være et bum på vejen, det er man også ved at forsøge, i hvert fald fra Visit Odense, at lave om på den fortælling og sige, at nu er det faktisk værd at stoppe i Odense igen. Yes. Og jeg kan se, at jeg skal også stoppe, for tiden den er løbet. Det var en meget, meget hurtig lyntur igennem mere end 1000 års historie. Og hvis man er helt rundforvirret, men alligevel tænker, der var noget, der var spændende, så kan man om ikke så lang tid købe en hel bog om emnet og læse det i sit helt eget langsomme tempo. Så kommer nemlig en skøn bog om byfortællinger og identiteter i Odense midt i juni. Ja, og nu tror jeg ikke, jeg vil sige mere. Nu vil jeg høre, om der er nogen, der vil spørge om noget. Ja, tak for det, Camilla. Der er simpelthen kommet et spørgsmål.
fra Morten, som spørger, hvordan passer de nye tiltag, såsom letbane og forsøget på at flytte centrum mod havnen, ind i forsøget på at lave en kulturfortælling? Altså jeg vil sige, hele den her letbane og altså man siger, havnen passer jo vældig godt ind, fordi hele den der sådan, det man i hvert fald kommer til at lykkes med at bevare af den gamle havn, hele det der med at have gamle betonbygninger og historiske, lidt skæve bygninger, passer i virkeligheden vældig, vældig godt sammen med kultur, fordi den der såkaldt kreative klasse kan godt lide at slå sig løs i de her bygninger, der ligesom skaber noget rum for kreativitet. Det man så kan diskutere er, om der måske er kommet for mange bygninger og for lidt af den der gamle skæve kulturarv dernede. Men hele, altså det med at flytte ned på havnen og gøre havnen til et nyt kulturcentrum passer for så vidt godt, for man kan, hvis man rejser rundt og kigger i verden, så er der jo rigtig mange steder, hvor det er den her gamle industrikulturarv. Det er jo virkelig også det, der er tilfældet med Brands. Det er den gamle industrikulturarv, der huser den nye sådan, huser kunsten og nogle af de der alternative miljøer. Letbanen ligger nok mere, tænker jeg, i den der i storbygeneratoren. Folk er rejst ud, byplanlæggerne fra Odense og byrådet er rejst ud og har set, at letbanen den er skøn, sådan en har de i de store byer. Og den passer jo også sammen med hele den her bæredygtighedsfortælling. Så på den måde er letbanen, og samtidig er den jo også et forsøg på, kan man sige, at give centrum fred fra bilerne, så der faktisk bliver plads til mennesker og kultur imellem bygningerne. Jeg ved ikke, om det var svar på. Det tror jeg, det var. Jeg synes i hvert fald, at det var en rigtig fint svar. Apropos kulturarv, der er ikke kommet flere spørgsmål, men jeg tænkte det her med hvad hedder det, bygninger og kulturarv og sådan noget. Har vi egentlig nu nogle bygninger fra etatsrådenes tid? Fordi jeg tænker på, at Industripalæet blev revet ned, og Læserforeningen blev revet ned også. Noget før det, men hvor vil du gå hen i byen, hvis du skulle se sådan et godt eksempel fra den periode der? Har vi noget? Altså det mest bestandte monument, som jeg jo sprang lidt elegant henover, det er jo faktisk Rådhuset. Fordi Rådhuset, man havde jo et meget, meget gammelt rådhus, helt tilbage fra 1300-tallet, som lå med front ud mod Vestergade. Og i takt med, kan man sige, at byen voksede, og især kan man sige, det kommunale selvstyres funktioner voksede, så var det her rådhus jo alt for lille, også til når man skulle holde sine store, fine baller og formelle sammenkomster. Så man lånte, og det var faktisk borgmester Kok, som frem for alt ligesom var den, der var symbolet på etatsrådernes by. Etatsrådspartiet, som de blev kaldt af Socialdemokraterne, de lånte et enormt stort beløb og byggede det her rådhus, modelleret efter rådhuset i Siena, meget, meget fornemt middelalderrådhus, og byggede det, og det var altså et gigantisk rådhus for en by af Odenses størrelse på det her tidspunkt. København får først sit nye store rådhus efter år 1900, så det var så et kæmpestort projekt, og det var i meget, meget høj grad sådan et monument over de her etatsråder. Det interessante er faktisk, at der var nogen efter krigen, især kommunisterne, der foreslog, at nu hvor man lavede den store rådhusudvidelse i 50'erne, at så kunne man egentlig lige så godt bare tage og rive det gamle rådhus helt ned. Fordi det var jo i virkeligheden også skrækkeligt, grimt og gammelt, men man turde faktisk alligevel ikke helt, fordi man mente, at det ville være en rød klud i ansigtet på borgerne. I stedet for så vendte man så ligesom facaden lidt rundt på rådhuset og vendte den om mod den nye store boulevard. Det blev bare aldrig noget rigtig godt byrum langs med Thomas B. Thriges Gade, så derfor, da man så i 80'erne
ligesom shinede byen op igen til det store jubilæum, så var det som om fokus vendte tilbage til Flakhaven, og man for alvor sådan fik, så blev det gamle rådhus ligesom ansigtet, fordi det blev aldrig nogen succes med byrummet langs med gaden, som jo heller aldrig blev nogen succes. Det vil jeg huske at tænke på næste gang, jeg går en tur forbi på Flakhaven. Men vi har faktisk ikke fået flere spørgsmål. Så vi kan egentlig sige tak for i aften. Tak til vores seere. Men før vi siger helt farvel, så vil jeg lige reklamere lidt for, at næste onsdag, der kan man komme med på en byvandring, hvis man er i Odense. Onsdag aften. Og om 14 dage, så holder Henrik Lybgaard et foredrag om det nye H.C. Andersens hus. Så kan vi jo høre mere om, hvordan vi ser på, hvordan H.C. Andersen er i Odense anno 2021. Jeg tror egentlig bare, at vi siger tak for i aften, og tusind tak, fordi at I kiggede med.